Mit navn er Sandra Pedersen. Jeg er 45 år, bor i Middelfart, og jeg har hydrocephalus. Hydrocephalus er vand i hovedet, og det har medført, at jeg har fået en del operationer, hvor man har indlagt et dræn, som hjælper væsken væk fra hjernen. Hovedet har lige pludselig sagt fra og vil ikke have det mere, så nu har jeg det i min lænd. Dette har medført til en masse problemer, som hjerneskadetræthed, og jeg har faktisk nogle små hjerneskader. Jeg er medlem af Hydrocephalusforeningen og også Hjerneskadeforeningen, og vores fællesskab har gjort, at jeg ikke føler mig så alene. Hvis jeg har nogle spørgsmål eller et tvivl, så stiller jeg dem bare, og inden for 24 timer får jeg svar. Jeg har fået lavet en tatovering, og dette er på grund af fællesskabet og vores håb, at vi på et eller andet tidspunkt får en kur. Det er jo en kronisk sygdom, så vi må se, hvad der sker. Men håbet og fællesskabet, det satser vi stadigvæk stærkt på.